Vi var blevet til den 13. december. Så vi skal have en ny øl, Victor. Hvad kan du finde frem der? Jeg kan fortælle dig, at det er et bryggeri, vi allerede har smagt på allerede. What? Vi er 2 med fra samme bryggeri. Og det er en belgisk stilart. Hvad er bryggeriet? Det du kan jo prøve igen. Det Det er et bryggeri, vi har haft, og det er en belgisk stilart. Og hvor er bryggeriet fra? Norge. Sally Cat. Det er Salikat. Og den hedder juleglød. Så det er en triple eller double eller en... Belgien fra Truppel. What? Den skal vi have. 2025. For god undskyld. Juleglød is a strong and dark Belgian quadruple brewed for Christmas time. The aroma and flavor are complex with characteristics of prunes, chocolate and malt. The beer has already been lagered at the brewery, but with dark and cold storage. It can improve with additional aging. Okay. Så de siger jo faktisk allerede. Det er faktisk meget interessant. Ja, det er så. Vi har allerede lavet den for Ja. dig. Så du kan faktisk godt drikke den nu. Men de siger også, at den kan faktisk godt blive bedre, Ja, hvis du det er lærer ret. endnu længere. Det er ret interessant, fordi nogle bryggerier, især med mørke øl og sådan noget, de siger, vi har aged den for dig, drik den nu. Fordi vi synes, den er, som den skal være nu. Ikke? Ja, og de Men siger jo faktisk, at den kan faktisk godt forbedre sig. What? Og så Har vi flere af dem? 10%. Har vi flere af dem? Det tænker jeg. Jeg tænker, at vi lige skal se, om vi kan finde et par stykker og ligge på lager i et halvt år og smage. Er det ikke rigtigt? Kunne det være interessant? Jo. Så laver vi sgu... Det tør jeg godt love nu her. Vi laver en lille video om et halvt år, Nej, det er en god idé. Så hvor vi smager den her. genspær vi den her, ja. Skål. Skål. Lidt. Jeg får sådan lidt chokolade i duften. Altså mere sød mørk chokolade halløj, end jeg vil få i en normal belgisk quadruple. Ingen måde smagen, synes jeg ikke. Nej, der ligger den meget en klassisk belgisk quadruple. Det smager fandme godt. Hold kæft, det smager godt, altså. Jeg synes, der er stor forskel på duft. Ja, der er lidt forskel. Jeg synes, der er lidt forskel. Jeg synes ikke, Det kan være, fordi jeg lige har haft noget andet øl. Jeg synes ikke, det er så vanvittigt. Jeg har lige haft noget andet glas. I glasset. Jeg synes ikke, det er så vanvittigt. Men den smager, altså jeg ved godt, quadruple er stærk øl, men hvor stærk er den? Altså 10%, ja, okay. Jeg synes både den i lugt på næsen og i smagen, man kan godt fornemme, den er stærk. Altså, det er en stærk øl. Ja. Men det smager fandme godt, altså. Det er en juleøl også. Ikke? Juleglød. De har 2 juleøl her. Jeg kan faktisk godt forstå, at man går hen og kalder det her en juleøl. Ja. Altså hvis du kigger på de nordiske traditioner for juleøl. Ja, sandt. Men så er belgisk øl jo bare juleøl. Altså, kan man... Der er en stor forskel på en belgisk quadruple og en belgisk julekvadruple i den her. Hvad er forskellen? Der er jeg ikke skarp nok til at kunne fortælle, om jeg synes det. Nej, det er det, jeg mener. Jeg synes bare, den har en lidt krydderhed. Den har en lille smule. Det er rigtigt, ja. Men jeg vil sige, fra traditionelle øl, man drikker i Norden, så vil jeg bare sige, at belgisk øl er juleøl. Altså, fordi de har den her sødme. At hvis du går på double, eller man går på quadruple, som er den lidt mørke, der bliver lidt sødlig og lidt karamelliseret eller sådan noget, så kan man godt. Det er jo lidt ligesom en Tuborg julebryg, som også har en lille snært af i det sporagtigt, hvor de her, de bare er lidt fuldblåen, kan man sige, ikke? Men den smager fandme godt, altså. Det smager vildt godt. Vildt godt, ja. Ud på striben med den, du. Skal den også ud? Ja, synes jeg. Øl nummer 13? Øl nummer 13. Skål. Skål. Skål.